Brian Madsen tog titlen i klassen for tohjulstrukne allerede ved DM4, og på grund af bøvl med bilen har han valgt at leje en firehjulstrukket Peugeot 207 til det her løb. Det er klart, det bliver svært. Vi kommer i en ny bil, og vi skal vende os til det, og de andre er jo sindssygt hurtige, så vi må se, hvor langt det rækker. Brian Madsen er altså til start i en lejet bil. Den er dog ikke helt ukendt for ham. Han kørte nemlig i en magen til i 2008-sæsonen. Alligevel kræver det en del at skifte fra en ren forhjulstrukken 306'er til en topmoderne firehjulstrukket 207'er. Det kan tydeligt ses på tiderne. Faktisk er Brian Madsen så langt efter at dedikere forkert dækvalg eller problemer med setup'et på Peugeoten. Placeringer som nummer 7, 10 og 9 på prøverne er for langt tilbage til, at det udelukkende skyldes det nye værktøj. Ligesom Michael Pedersen er Brian Madsen dybt frustreret, og se her, hvordan han forklarer sin italienske tekniker. 20 meter after the start. It just sits like this. Vi fik en bræt opvågning, og jeg vil sige, at bilen den kører mere med mig, end det er mig, der kører med den. De er i gang med at rode med differentiale, for der er et eller andet, der ikke er, som det skal være med differentiale. Bare tænker på at give gas, og det skal man jo trods alt, så smider den bagenden. Og det oplevede vi allerede efter 50 meter på prøve 1, der snurrede vi. Og så er det ligesom om, at så tager man skal slutte lidt, og så går det sådan op i forsigtig kørsel. 4 minutter til afgang, 4 minutter. Brian Madsen har også fundet rytmen. Sådan da. Lidt bredt. Men bøvl med differentiale er mere eller mindre løst, og han bliver bedre og bedre prøve for prøve. På prøve 6 er han faktisk næstbedst af alle. Brian Madsen vil også lege med. På prøve 8 er han hurtigst af alle. Han er bedste mand på de 2 sidste prøver, og han rykker faktisk op på den samlede andenplads. Et flot resultat.